God aften. Mit navn er Hanne Bæk Hansen. Jeg er perlemor her på Politigården. Og som sådan øverst forsvarlig for klar snak og tydelig tale i politietaten. Husk på, tydelig tale afhænger jo i høj grad af hørerne som ørte. Ører man, hvad der virkelig bliver slagtet, eller ører man nogle ord, som sagt ikke beslættet? Hvad er fnat og hvad er foroptag? Det er netop for at rydde forståelsen ud, at jeg er indkaldt til dette pissemøde. Dette pissemøde på Volapyggården. Kommunikation er og bliver Olfert og Amigo. Tag nu mit personlige perke-eksempel. En dansk pestilens og en debilbetjent misfoster hinanden. Ja, på afgrund af en kokkeklar hovedfejl. Blot en af taltidets små sjove pulemåder. Men den bliver fejlagtigt fuldforstået. Og overlagt, som om der var ravet en racistisk pinke fra fanden. Luder, siger jeg. Luder og snø. Nu er jeg... Nu er jeg tilfældigvis overtaget lytteriet af Macron-opsnappelsen. Og hvis man ikke forfatter den slamtale, ja, så burde man måske rense horeøksen ud med en lille patvind. Men nej, nej, man vil hellere spille følfisene og skide os i skuerne, at vi har bumske lavtanker. Bumske lavtanker, vores fra anden til ende, den boller jo ikke i høretten. Husk på, vi mødes daglig af ordskæld og fikfunger. Byen er fuld af dybt makrelle badegander og hårdbagte konditor. Så er der nørre problemer med indbandte varaner. Så må vi ud med spagatfad og sprøjte koran. Og hvis det, der bliver slagtet, så ikke lyser ind på fisetavlen hos dramatanterne, ja, så bliver man savlig smurt en spilleugle arm. Arm og kronravet. Jeg har nu plantet en slagtningsplan med landets mystikjurister. Mystikjuristeren Mikkel Brandmansen. Og sammen har vi henrettet anlægslinjer for en korrekt anholdelse. Må jeg lige fise en gang. Kokken er fra Anholdt, og de er hermed farseret til forret med en avocado. Hvis ikke de fjerter frivægtigt med på Tjula Hopgården, så må jeg knæppe træklen og idømme dem tre gange okker, gokker, gummi, rokker, ærle, snærle. Kan du fatte, perle? Det kalder jeg klar snak fra den syge politimoster. Vaffeljern,